Vi har lavet en muskelanalyse af et basketkast, og vi prøver lige at gå ind på videoen. Ja, og så kan vi se, at når Kasper kaster, inden han kaster, er hans triceps trukket ud, og når han kaster, strækker tricepsen sig sammen. Og triceps er et trehovedet muskel. Og det samme med biceps, den er så bare trukket sammen, inden Kasper kaster, og når han kaster, strækker den sig ud. Så det ser sådan her ud. Og så har vi strække musklens ledbånd. Inden Kasper kaster, at det er bøjet sammen. Og når Kasper skyder, strækker hans muskel sig ud. Og det er det knæk i håndledet her. Og så prøver vi lige at gå videre til hans rectus, som er mavemusklen. Og det er 8 og en 8-hovedet muskel. Ja, som vi kan se i starten, er han bare sammen her. Og når han skyder, strækker musklen sig ud. Ja. Og så har vi pectoralis, som er hans brystkast. Med den er den strukket sammen. Og når han kaster, strækker den sig ud. Hej.